Hej og velkommen til Kims Kemi om karbohydrater. Film nummer 3 her, den handler om disakkarider. De opstår, når to monosakkarider koncentreres sammen. Her ser du et nærbillede af to monosakkarider. Du kan kun se én OH-gruppe fra hver af de to monosakkarider. Hvis nu den ene afgiver et hydrogenatom, og den anden OH-gruppe helt falder af, så er der nok til at danne et vandmolekyle. Og samtidig kan de to monosakkarider binde sammen af det, vi kalder en oxygenbro. Det er et oxygenatom, der binder fra det ene til det andet monosakkarid. Lad os se nogle eksempler. Her er det maltose. Det består af to glukosemolekyler bundet sammen. Vi ser, at det venstre glukosemolekyle på CH2 nummer 1 har et oxygenatom, der peger nedad, så det venstre glukosemolekyle er alfa-glukose. Det skal det være. Det er så bundet til CH2 nummer 4 på det højre glukosemolekyle, det vi kalder en alfa-1,4-binding. På det øverste maltosemolekyle er der ikke taget stilling til, om det er en alfa- eller beta-udgave, men på det nederste kan du se, at CH2 nummer 1 har en OH-gruppe, der peger opad, så det er en beta-glukose. Derfor kalder vi hele maltosemolekylet nederst for beta-maltose. Her er en model af maltosemolekylet. Du ser de to monosakkarider. Du ser, at den venstre har en OH-gruppe på CH2 nummer 1, der peger nedad. Du ser oxygenbroen over til CH2 nummer 4 i det højre glukosemolekyle. Og du ser også, at CH2 nummer 1 på det højre glukosemolekyle har en OH-gruppe, der peger nedad. Så det her er alfa-maltose. Her ser du laktose. På monosakkeriet til venstre kan du se, at på CH2 nummer 4 sidder der en OH-gruppe, der peger axialt opad, så det er en galaktose. Du kan se, at på CH2 nummer 1 på galaktosen peger oxygenatomet ekvatorialt opad, så det er beta-galaktose. Den er så forbundet til glukosemolekylet til højre med en beta-1,4-binding. Glukosemolekylet til højre kan godt være svært at genkende, for det er jo drejet rundt, men du kan se, at alle de store grupper sidder ekvatorialt ud fra sekskanten, så det er en beta-glukose. Alt i alt er det der beta-laktose. Man kan også tegne laktose som Hayworth-projektion, altså helt fladt. Du genkender OH-gruppen, der peger opad på CH2 nummer 4 på galaktosen til venstre. Over til højre er glukosemolekylet jo vendt rundt, og på CH2 nummer 1 er OH-gruppen her pegende opad, men hvis den vendt som den plejer, så vil OH-gruppen pege nedad, og det er en alfa-glukose. Måske nemmere at se, at den peger samme vej som OH-gruppen på CH2 nummer 2 for at være en alfa. Så det der er alfa-laktose. Hvis ikke man vil dreje glukosemolekylet rundt, kan man godt tegne oxygenbroen på den her måde. Så vender de begge to, som de plejer. Du ser, at OH-gruppen her peger nedad, så det er også en alfa-laktose. Eller man kunne tegne oxygenbroen på den her måde. Her peger OH-gruppen på det højre glukosemolekyle opad, så det er en beta-laktose. Saccharose er et disakkarid af glukose og fruktose. Du ser, at på glukosemolekylet til venstre peger oxygenatomet på CH2 nummer 1 nedad, så det er jo en alfa glukose. Den er så bundet til CH2 nummer 2 på fruktosen til højre med en alfa 1,2-binding.